ved godt nu, at nu kan jeg tjene rigtig mange penge for jer fans derude, der ser mig lige nu på min YouTube-kanal, ikke? Fordi at min far har nemlig lovet, at han gerne vil købe en hel masse aktier, hvis jeg tjener gode penge på mit firma, ikke? Og derfor så hvis I liker videoer, og så fortæller jeres venner, at de skal fortælle deres venner, at de skal se den her video, så kommer jeg til at tage masser af penge, og så kan jeg lave gode videoer. Folk de skal ikke like, fordi du beder dem om at like, Eliassen. Folk de skal like, fordi de synes, det faktisk virkelig er godt. Ja, kan man så bede dem om at følge med hjertet. Hvis du laver noget, hjertet. som virkelig er godt, og som rykker Sønneke, så kan du blive stor. Så kan du gøre smosh til ingenting. Så kan du give den totalt baghjul. Og du kan blive en stor stjerne, som kommer til at få verdensherredømmet ud over hele verden. Ja, universet ligger foran dig. Så skifter vi i gang med at lave de der sjovvideoer. Og det skal lige nu. Og jeg køber nogle aktier af dig. Nu? Ja, din far vil være din makker. Jeg vil gerne have aktier. Jeg vil være din manager. Jeg styrer alle kontrakter det hele. Og han vil være den der på skærmen. Nej. Jeg filmer faktisk allerede. Nej, det skal du ikke gøre. Så I skal ikke lytte til min far, I skal like, selvom I synes den er dårlig. Okay, farvel. Husk at like, ellers så kommer jeg efter jer.